Min nye bog hedder Parentesmetoden, og det er en bog til lærere og til skolepædagoger og til skoleledelser, som har lyst til at være med til at tænke nyt om mobning, og også har lyst til at bruge nye veje mod mobning. Og parentesen er helt specielt valgt, fordi den udtrykker metodens kerne. Og det er altså ikke en metode, som sådan er et program, der foldes ud. Det er mere en metode til, hvad man tænker mellem sine ører om mobning. Og parentesen, den sætter man på enkeltpersoner, forstået på den måde, at det er enkelte børn, der rammes af mobning. Men hvis vi bare forestiller os, at vi kan fikse mobning ved at fikse og reparere og behandle det enkelte barn, så overser vi, at mobning er en social dynamik. Så derfor er mit forslag altså, at når vi har talt og kigget nok på personerne, så sætter vi en parentes om dem, og så kigger vi på personernes sociale betingelser. Det vil sige, at vi kigger på klassens liv, vi kigger på skolens kultur, og så ser vi, om der er noget der, der kan faktisk gøres bedre, sådan så miljøet bliver mere tolerant og bliver mere omfavnende over for dets medlemmer. Og når vi så har gjort det, så kan vi gå tilbage i parentesen og ophæve den og kigge på, hvad kan vi så gøre for de enkelte børn? Og på den måde har jeg tænkt både individer, men også individernes miljø, og tænkt de to sammen i parentesmetoden.